Undskyld. Slår du ikke lige taxameteret fra? Undskyld. Slår du ikke lige taxameteret fra, når vi holder pause? Det vil jeg. Vi kører jo ikke nogen steder. Jamen, kan du forstå, at vi handler om Mandela? Ja, ja, det først har jeg da udmærket forstået. Tak. Men kan du så ikke lige slå taxameteret fra, så slår vi det til igen? Jamen, det tager to minutter. Kan du slappe af? Det tager 2 minutter. Vi holder stille kun 2 minutter til Mandela. Men det skal du ikke... Det og vi fortsætter med det samme. Bare lige sluk den lige hurtigt, tak. Så tænder vi den igen bagefter. Vi handler om giv Nelson Mandela respekt, mine venner. Kun 2 minutter. Jamen, jeg skal sgu da ikke betale for, at du vil vise med Nelson Mandela respekt. Mine venner, du kan ikke give Mandela 10 kroner. En 10'er. Jo, det kan... Helt ærligt. Jeg siger bare, at det er principielt. 2 minutter til Nelson Mandela, og vi fortsætter. Ja, men, det kan du forstå ikke. Det? Nej, jeg kan ikke forstå det overhovedet. Jamen, hvis du kan ikke forstå det, så er jeg ligeglad. Fuldstændig ligeglad. Jeg skal holde 2 minutter til Mandela. Så er færdig. Det hele. Ja. Du kan få 200. Der skal det du have, det skal handle om. Ja, tak. Det handler om principper, det her.